Hey, her er en Kim. Sku. Det er søndag. Jeg har lige siddet og hygget mig med at se den spændende serie Krav og Virkner på Danmarks Radio. Og jeg kan kun sige en ting. Ej, <skrællige> ah, ikke noget godt. Det er super spændende. Det er en fed flex ting med, at de kører skuespil. Hvis du forventer, at det er actionfyldt, glem det. Men det er vigtigt. Det er hvordan vores samfund leve. Hvordan? At der er kommet en hel masse ting. Pensioner, kulturministerier, alt muligt. Det er super interessant og super vigtigt, især i en tid som denne, hvor den ene nyhed efter den anden afløser hinanden i løbet af et sekund. Så er det fantastisk, at noget tager lang tid. Og jeg har valgt at se den på Flow TV, for jeg synes, det er en fed lille ting, at man hver søndag aften sætter sig ned og lige tager en time, hvor man sidder og bliver lidt klogere. Så øh, jeg kan kun anbefale det her fra. Der er ikke andet at sige end at gør med, med andre, smil og hænge på.